Det jeg er god til, det er at tale med folk. Jeg er god til at berolige folk, hvis de er lidt nervøse for at skal fotograferes. Det er jo tit en uvant situation for folk. Og så er jeg god til at se det rigtige billede i en fart. Jeg har ikke brug for at skal lave en masse forskellige optagelser. Jeg synes, jeg kan se den kreative løsning rimelig hurtigt, så folk ikke skal trækkes rundt i managen i evigheder. Jeg ser mig selv som en alsidig fotograf, men jeg kan især godt lide at lave portrætter, og jeg kan også godt lide at lave illustrationsopgaver til artikler, der kan være lidt svære at illustrere. Og jeg fotograferer også mange børn, det kan jeg også godt lide. Og transportsektoren har jeg efterhånden også lavet en del for. Ja. Mange af de opgaver, jeg løser jeg på egen hånd, efter at have snakket med journalisten på forhånd og blevet briefet. Det fungerer tit fint. Jeg synes, jeg har en god forståelse for det journalistiske indhold i de artikler, jeg skal illustrere. Men det er også tit, at det kan give et godt samspil at være ude sammen med journalisten, hvor man kan gå og opdage ting sammen og se nye vinkler på det. Så begge dele har sine kvaliteter, vil jeg sige. Hvis man hyrer mig som fotograf, så får man en rutineret, kreativ fotograf, der ikke er bange for at prøve nogle utraditionelle ting, og et behageligt bekendtskab.